Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en top 10 video. Den sidste top 10 vi lavede var omkring højre backs, så husk selvfølgelig at se den. Der fik vi altså næsten 1000 likes på videoen, og det beviser over for mig, at det er noget, som folk de rigtig gerne vil se. Så igen, jeg sagde sidste uge, at vi skulle lave CB's i den her uge, og det giver jo absolut ingen mening. Da min hjerne begyndte at fungere, der tænkte jeg, okay, det er nok bedre at tage venstreback efter. Så vi tager altså top 10 venstrebacks i spillet i dag, og hvis I vil se top 10 CB's i næste uge, så skal jeg altså bare se, om vi kan få den her video op på 700 likes. Det vil være sindssygt vildt. Og en anden ting, I lige så godt kan gøre nu, det er, at hvis I ikke allerede gør det i forvejen, så må jeg altså rigtig, rigtig gerne subscribe til kanalen. Det koster næsten ikke noget. Det eneste, det koster, det er måske lidt god samvittighed over, at I hjælper mig med at blive større her på YouTube. Så det må jeg i hvert fald rigtig gerne gøre, og ellers så skal vi altså bare komme ind til videoen. En ting, jeg skal huske at sige inden, det er, at icons ikke er med på listen, og spillere, som er udløbet, som har været i en SBC, de er med på listen. Det vil sige, det skal jeg altså nok huske at nævne, i hvert fald hvis det er noget, jeg ved. Men nu skal vi bare komme ind til videoen. Og ligesom i sidste uge, så starter vi altså ud med 5 honorable mentions, som lige præcis ikke har klaret cuttet til min top 10. Det er en fuldstændig subjektiv liste, som er udelukkende af min mening, og hvad jeg enten tror om spillerne, eller ved om spillerne, hvis jeg nu skulle have prøvet dem. Og der er 2 på den her honorable mentions liste, som ikke har klaret top 10, netop på grund af, at jeg har prøvet dem. Og det er de 2 her. Region, som jeg lige pakkede her i weekenden, og så selvfølgelig Estupinan. Deres stats og deres pris burde gøre, at de er bedre, end de egentlig er. I hvert fald ifølge mig. Jeg synes ikke, at de sådan var tip-top, da jeg brugte dem, så derfor er de altså røget herud. Så er der Rico Henry, som ser rigtig, rigtig god. Selvfølgelig, der mangler lidt forsvar, der mangler lidt fysik, men kan man få 94 pace på en venstreback, så er han altså rigtig god. Den eneste grund til, at han ikke rammer top 10-listen, det er, fordi han spiller i championship, og ja, det giver jo altså ikke de allerbedste links i hele verden. Så er der en mand som Toreda, som er en gammel spiller. Altså, han er tilbage fra Foot Freestane. Og jeg tror måske, at han var SBC, så måske er han udløbet. Eller det er han, hvis han var SBC. Men det er slet ikke venstrebackkort, det her, venner. Det er overhovedet ikke venstrebackkort. Det er derfor, han er på listen her, honorable mention. Fordi forestil jer, det kort der inde på en CDM. Det vil være ganske fint, men som venstreback, nej tak. Og den sidste mand, Diogo Dalot, som vi også havde med i sidste uge. Igen, han er højrebenet, og han linker til... De har grøn link til Ronaldo, til Milan-spillerne, spiller en god liga. Kan man på en eller anden måde få lavet et hold, hvor han kommer ind som CB eller over på højrebakken, så tror jeg, han er meget god. Men fordi han er venstrebakken, så ryger han altså på honorable mention. Og så skal vi altså bare i gang med min top 10. Og først og fremmest spilleren, som ligger nummer 10, det er Acuña Showdown SBC, som også er udløbet den dag i dag, så vidt jeg ved i hvert fald. Han er 88 rated, og han har nogle fuldstændig crazy stats. Han er tæt på at være, hvad hedder det, hooligan. Han mangler lige 3 stats i skud, men ellers har han altså 91 hurtighed, 5 dribling, 84 forsvar, 87 fysik, 86 aflevering, høj work rates med 4 stjerner skills. Han er altså en mand, som på en wingback ville være fuldstændig vanvittig. Når jeg sidder og kigger på de stats her, så tænker jeg egentlig, hvorfor er han ikke højere op på listen? Det kan sagtens være, at vi i løbet af den her video rykker lidt rundt, så Acuña han kommer højere op, fordi det her kort ser fuldstændig sindssygt ud. Ærgerligt, at man ikke kan lave det den dag i dag, fordi så tror jeg havde gjort det. Men altså Argentina og Sevilla giver heller ikke de bedste links, så det er måske en god grund til, at han ikke ligger højere op på listen, men i hvert fald han ser sindssygt god ud. Og en mand, som også er udløbet, som ligger her som nummer 9, det er altså Kurzawa. Og igen, grund til, at jeg har tænkt at lægge ham så højt op, det er netop på grund af hans links, fordi han giver altså et hyperlink til Mbappe og et grønt link til Neymar. Men han har elendige work rates, middel lav, det er aldrig godt, hvis de ikke har høj i nogen af delene. Han har dog også de her 4-stjerne skills, 90 hurtighed, 83 skud, 85 dribling, 83 forsvar, 77 fysik og 79 aflevering. Også tæt på at være hooligan. Og generelt så føler jeg, at han har nogle gode animationer i spillet, i hvert fald når jeg møder ham. Han er meget skadespladet, det håber jeg ikke, det har en effekt på ham, men det tager vi selvfølgelig med. Men igen, grøn sats næsten over det hele, udover frispark og straffe, som man nok godt kan undvære. Men i hvert fald, grundet hans links, så ligger han altså lige for nu højere op end Acuña på listen. Næste mand på listen er What If Yuri, jeg ved ikke hvad han hedder, men 90 hurtighed, 72 skud, 81 aflevering, 83 dribling, 84 forsvar, 87 fysik, høj middel work rates, ganske fint for en venstreback. Der er rigtig mange, der vælger at gå ud og købe Region. Og prøv lige at tage et kig på de her 2, hvis vi comparer dem over i siden. Region er altså bedre i dribling, men dårligere i alt andet. Selvfølgelig hurtighed, der er lige god, forsvar lige god. Men Yuri er det bedre kort. Ja, Region spiller i Premier League, men Yuri er 50k billigere. Hvorfor køber man ikke Yuri i stedet for? Og det synes jeg, har prøvet Region. Han var ikke lige bare håbet på. Men i hvert fald Yuri, han ser rigtig, rigtig god igen. Så spiller han i den spanske liga, som ikke er den mest
sexy liga i år i FIFA, så derfor trækker det også ham lidt ned. Men igen, har vi altså et kort her, der er fuldstændig vanvittigt, og som stadig kan nå at blive opgraderet. Jeg mener ikke, han er blevet opgraderet endnu, så han kan altså blive 89 rated. Det kan Region dog også. Men i hvert fald, jeg tror til hver en tid, jeg vil vælge Juli over Region lige nu. Hvis vi skal komme med en positiv ting, nej, ikke engang Region har 2-stjernede finder. Jeg skulle lige til at sige, hvis han har 4-stjernede finder, så er det fint, men det har han ikke engang, han har 2-stjernede. Så i hvert fald, Juli over Region. Det er en ting, der er helt sikkert, og han er nummer 8 på listen. Næste spiller er den anden højst rated på listen, og det er Andrew Robertson fra Liverpool. Og selvom jeg er stor Liverpool-fan, så kan jeg simpelthen ikke putte ham højere op end nummer 7 her på listen, fordi han har nogle dårlige animationer. Vi havde den i sidste uge, Trent Alexander-Arnold, Timo Weah. Han var rimelig langt nede på listen, selvom han burde være nummer 1 ifølge rating, men deres animationer er simpelthen ikke særlig gode i FIFA. Han er 99 underhold, den kan jeg godt følge, hvis man følger Liverpools kamp, så ved man hvorfor. Men udover det, så er han altså okay hurtig og generelt gode stats over det hele. Men igen, det er hans animationer, der gør ham lidt dårlig. Det, der så trækker ham lidt op, det er, at han spiller i Premier League. Det synes jeg, det er en god ting. Jeg kan i hvert fald godt lide Premier League, og jeg kan godt lide at bruge Premier League-spillere. Så derfor ligger Robertson altså her. Hvis man skal komme med nogle dårlige ting om ham, så er det, at hans skudstats er for dårlige til at kunne spille wingback. For eksempel, hvis man bruger bussen, så kan man altså ikke... Jo, man kan, rent statsmæssigt, så burde man kunne spille ham som wingback, men det er ikke, fordi han skal med op og afslutte. Han er rigtig god til indlæg, ligesom han er i virkeligheden. Men afslutningsmæssigt, der ser det ikke så godt ud. Nummer 5 på listen er Wendell, og han er nummer 6 på listen, skal jeg så lige sige. Han var rigtig, rigtig dyr, da han kom ud. Jeg har stadig lidt fortrudt, at jeg ikke lavede ham, fordi at jeg af en eller anden grund, så på min Road to Glory-account i år, der bruger jeg rigtig, rigtig mange Bundesliga-spillere, men prøv lige at se de stats her. 90 pace, 89 dribling, 86 forsvar, 84 fysik og 85 aflevering med de 4-stjernede skills, som jeg godt kan lide at have på baksene. Det her kort, SBC-kort, så vidt jeg lige husker, er vist udløbet allerede. Han er sindssyg. Han ser fuldstændig sindssyg ud. Og den eneste grund til, at, der er en, at han ikke ligger nummer 5, det er fordi ham, der ligger nummer 5, han er gratis. Men ellers, han er brasilianer. Kan linke til Neymar på venstrebakken. Han er fra den tyske Bundesliga. Kan linke til alle mine spillere, som jeg åbenbart har på min Road to Glory-account. Han er bare et fuldstændig monsterkort. Og igen, ligesom Andy Robertson, han skal ikke spille venstre vingbakke i en bus, fordi han har 45 afslutning, så det kan man ikke bruge til så meget. Men til gengæld alt andet, som en helt normal venstrebakke i en firmans bagkæde, der ser han altså ud til at være en af de aller bedste i spillet. Og det er altså også derfor, han er op som nummer 6. Men på nummer 5, der har vi faktisk hans holdkammerat. Og jeg ved ikke, om jeg har fortrudt, at jeg har lagt ham her så højt op. Men det er igen, jeg synes jo, jeg går sindssygt meget op i, når spillere er gratis. Og Sindgraven her, der er ingen tvivl om, at han er den dårligere spiller af de to her. Men hvad vil I helst have? Sindgraven, og nu sætter vi ham på mål. Sindgraven med de stats her, helt gratis. Eller bruge, jeg tror han kostede 300k, 400k Wendell, da han kom ud. Der er umiddelbart sådan, lige præcis på venstrebanken, der kunne jeg godt leve med en gratis spiller. Og Sindgraven har altså også de her 4-stjerne skills og gode work rates. Han har hurtigheden, han har dribling. Han mangler en lille smule fysik, det kan der ikke være nogen tvivl om. Kun 70 i styrke. Også rimelig dårlig udenhåndet faktisk, 82. Det er lidt lavt på det her tidspunkt noget. Men jeg vælger altså, jeg holder ved det, jeg har forberedt. Så jeg siger altså, at Sindgraven ligger over Wendell. Udelukkende på grund af, at han er gratis. Ellers der er ingen tvivl om, at både, jeg vil sige, både Acuna, Wendell, muligvis også Juli, er bedre end Sindgraven. Men Sindgraven er gratis, så, og det værdsætter vi rigtig meget her på kanalen. Så nummer 4, der har vi en mand, som ikke var gratis, men som også var en SBC, og jeg er ikke helt sikker på, om ham er, han er udløbet, men det er, hvad hedder han til fornavn? Han hedder Alexander Sinchenko. Yes, ham her. Ham er der rigtig mange i competitive FIFA, der bruger. Det var der i hvert fald, inden han blev opgraderet til 87, fordi at så havde han nemlig rating til at kunne være med i kvalds. Nu er han 87 rated. Spørgsmålet er, om man stadig kommer til at se ham lige så meget. Han linker til både Carl Walker i forsvaret, til dels også til Cancelo, hvis man smider ham ind i CB fra start af. Men det er altså rigtig lækker kort. Han er 89 i aflevering. I kommer ikke til at se nogen fejlafleveringer fra ham ude fra venstrebakken. Okay, det kan godt være, at I gør det, men så er det nok jeres skyld. 92 pace, 85 forsvar, 80 fysik. Han har altså det, man skal bruge. Har han 4-stjerne skills? Det har han ikke. Måske derfor, jeg kan lade ham. I don't know. Høj middel work rate, det er godt nok. Og næsten kun blå stats ud over grønne stats. Jeg tror, jeg er farveblind. Kun grønne stats ud over selvfølgelig nogle af afslutningsstatsene. Men Oliver Sinchenko, Alexander Sinchenko. Jeg glemmer Alexander endda. Det var en blanding af Oliver og Alexander. Han ser god ud. Jeg har personligt ikke selv prøvet ham, men jeg ved, at der er mange competitive FIFA-spillere, der bruger ham. Så derfor er han med på listen. Nummer 3. I ser ham her, en mand, der har været i spillet i så lang tid. Og det værste er, jeg ligger ham som nummer 3, hvilket måske er fuldstændig sindssygt. Fordi hvis man kigger på hans stats i forhold til alle de andre på den her liste, så er han den dårligste spiller på listen indtil videre. Men han er selvfølgelig også tilbage fra Foot Freeze-dagene. Men fordi jeg har spillet 190 kampe med ham,
Og jeg ved, hvad han kan, og han kan spille over det hele. Venstreback, CB, CDM, kant, han kan spille det hele. Så lægger jeg ham simpelthen som nummer 3. Jeg kan ikke komme med nogen god grund til, at han skulle være sådan helt ærlig nummer 3. Det kan jeg ikke rent statsmæssigt. Jo, hans pace. Men udover det, så er det altså udelukkende, fordi jeg har brugt ham så lang tid, og jeg synes, han er så god, at jeg vælger at placere ham så højt. Så hvis folk ikke har lyst til at dislike videoen på grund af, at jeg har lagt Adama som nummer 3, så skal I være velkommen, men det synes jeg ikke, I skal. Jeg synes, I skal lade mig have den her, fordi Adama, der er ingen tvivl om, han er fuldstændig vanvittig. Og jeg bruger ham som CB lige for tiden. Gør jeg det? Eller bruger jeg ham som VB? Det kan jeg ikke rigtig huske, men i hvert fald, han er stadig den dag i dag fuldstændig sindssyg. Hvis I ikke fik lavet ham, så har jeg lavet en kæmpe fejl, fordi ham her, han kommer til at være... Jeg er tæt på at sige, at han er in-game-spiller, i hvert fald som indskifter, fordi at han kan altså komme ind på nærmest alle positioner og gøre en forskel på grund af hans pace. Men han er ingenting i forhold til min yndlingsvensterbak i spillet. Og kan I gætte, hvem min yndlingsvensterbak det er? Det er selvfølgelig Theo Hernandez, og han har simpelthen headliner, og han er brandvarm i virkeligheden. Det vil sige, at den her headliner, den kommer til at blive opgraderet. Den kommer til at blive opgraderet endnu mere, og hvis man troede, at Dama havde meget i pace, så kan vi altså se, at Hernandez, han har 2 mere. Det eneste, der er skidt ved ham, det er, at han ikke har mere end 3-stjernede skills. Han havde et kort for nogle år siden, som jeg mener fik 5-star skills, og jeg var sådan, what? Og det var den dag, jeg blev forelsket i ham. Men han er stadig rigtig, rigtig god. Hans animationer er helt fantastiske. På en eller anden måde, så er hans balance 68. Det er den ikke in-game, det kan jeg godt love jer for. 98 hurtighed, 75 skud. Han er sådan en mand, wingback, han kan afslutte. 84 aflevering, 86 dribling, 85 forsvar, 84 fysik. Han er crazy, jeg behøver ikke sige flere ting om ham, hvis I har fulgt med på min stream. Link ned i beskrivelsen, så ved I, hvor meget jeg elsker det kort her. Og han er altså også min venstreback på mit tryhard-hold stadig. Og det er udelukkende, fordi han er den anden bedste venstreback i spillet. Og nummer 1 er clear i forhold til de andre. Altså det er... Det er sindssygt venstrebackkorten, jeg tror, vi nogensinde har set. Måske ud over Team of the Season, men de i FIFA 19, så er det her Team of the Year Alphonso Davies-kort klart nummer 1 på listen. Sindssygt kort. Altså, jeg kan se, hvis vi comparer i forhold til den anden bedste på listen, så prøv lige at se, Theo Hernandez er dårligere i alting. Plus, han har 4-stjerne skills og 4-stjerne weak foot. Perfekte work rate, høj middel. Jeg ved ikke, hvis man ikke spiller kval, og man bare gerne vil have en god venstreback, så køb Davies. Der er ingen tvivl om, at han ville kunne gøre en forskel. Det værste er, at jeg har set folk bruge ham som angriber. Jeg har set folk bruge ham som cam, kant, CDM. Han kan bogstaveligt talt spille alle positioner i spillet. Han kan bogstaveligt talt spille... Du skal nok ikke sætte ham på kassen i stedet for den målmand, du nu render rundt med. Men han er så voldsomt god, Alphonso Davies, at jeg slet ikke kan forestille mig, at jeg i Jesu-ligaen muligvis får lov til at bruge ham her, hvis jeg skal spille. Det vil være så fuldstændig sindssygt. Så Davies... Klar nummer 1 på listen, men jeg kan stille og roligt anbefale alle dem her. Der er selvfølgelig også mange, der er udløbet. Både Acuna, Kurzawa, Wendell... Ja, der er ikke mange, der er udløbet her, men i hvert fald nu har jeg givet jer nogle fif til, hvem I kan bruge, og der skal selvfølgelig nok komme mange flere gode venstrebacks i spillet. Men det her, det er altså min top 10. Burde jeg rykke rundt på lidt, så skulle det måske være Acuna, rykke ham en plads, 2 pladser op, og så Judy en plads ned, og Kurzawa en plads ned. Og så er der lige den her med Singraven, men jeg rater, altså jeg værdsætter, når EA de leverer noget gratis content, og at man kan få en spiller som Singraven helt gratis, det synes jeg er super fedt. Men ellers så ser top 10 listen altså sådan her ud. Og igen, ligesom i sidste video, jeg elsker at se jeres kommentarer, hvor I siger, hvor I synes, jeg har lavet fejl, og hvad jeres top 10 liste vil være. Så gør det igen, gå ned og smid en kommentar, hvor I synes, jeg er helt galt på den, eller om I egentlig bare er enige. I hvert fald, jeg værdsætter jeres støtte sindssygt meget, så ligesom jeg sagde i introen, hvis I gider like videoen og subscribe til kanalen, så vil det være super nice. 700 likes, så føler jeg, at vi er der, hvor den her serie, den faktisk kan blive en etableret del på min kanal. Men i hvert fald, husk selvfølgelig alt det, og så ses vi ellers bare i næste video.